come to Tulai, bring your soul, your good heart, come with us and let's protest for life. Jeg håber, du kommer til at se det her. Det vil gøre mig meget glad. Hej, hej. Kan I godt lide Tylejren? Ja! Og de skide vindmøller må ikke komme herhen. Nej! Yeah. Nu er det vindmøller. Tylejren skal stå ved for evigt. Ja! Tylejren for evigt! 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 De vil gerne komme her med deres barn og børnebørn. Og jeg vil også få lov at komme tilbage en dag. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvem er det? Er du på fingrene derovre i dag? Men hvis det skulle ske, så skider Altså, det der står der, det er ikke med i Tylejretegnet. Det er bare det der, der er Tylejretegnet. Det er Tylejretegnet. Ja. Man kan også lave en marmor. Det er et fantastisk tegn. Ja, det synes jeg også. Har du vist dig selv i kameraet? Ja, det har jeg. Jeg kan da godt lige gøre det igen. Jeg elsker også Tylejren. We love Tylejren! Må jeg lige sige et par ord? Ja, det må du gerne. Hvis de der kæmpe vindmøller kommer, så bliver vi døve. Ja. Og vi vil ikke kunne sove for den der lortelarm. Nej. Det er min veninde, Freja. Hun hedder Freja. Hun er også min veninde. Ah! Og det er min hjerteveninde. Hun hedder Jasmin. Og det er min anden hjerteveninde. Hun hedder Amalie. Det der ligner et Nu er det min tur. Okay, hvad laver du så til Tylejren? Eller hvad er det, I ved at lave? Vi laver til Tylejren. Vi kommer med masser af gode vibe. Og laver blomster power. Fordi kvinder og blomster har power. Fordi vi har kærlighed, og vi er smuk eller sådan noget. Og det vi laver til Tylejren, det er, vi leger. Vi leger mennesker, rigtige mennesker. Ja. Og de andre, de prøver at være. Men de kan ikke finde ud af det. De ulægger bare hele naturen. Hvorfor skal der ikke komme mega vindmøller her? Han hedder Silas. Vi gider ikke de der larme mega vindmøller. Og vi har nok vindmøller her i Danmark. Kan I ikke sætte dem ud på havet, hvor havvindmøller skal være, hva'? Okay, det var en aggressiv. Vi spørger nogle andre. Hvorfor skal der ikke komme mega vindmøller? Det skal der da også. De skal bare ikke stå her. Ja, okay. Men... Hvorfor skal de hvorfor ikke stå er her? Hvorfor er det en dårlig idé, at de skal stå her? Fordi at der bor en masse mennesker her. Fordi at det er et fredet område. Fordi at det er et flot naturområde. Fordi at det er vores hjem, som vi har passet op. Ja, Tylejren i 40 år, og skoven har 41 år. Jeg blev passet i 100 år. Og i øvrigt har Tylejren jo fødselsdag 41 år. Så ja. Tak for oplysningen. Kom, vi går hen til nogle andre, vi kender. Så nu er vi på vej hen til... Hvorfor skal der ikke komme mega vindmøller herude? Hallo, I laver så lamme film. Det kommer faktisk til TV. Spørg hende. Hvorfor skal der ikke komme mega vindmøller i TV'et? Hallo. Nej. Det kommer ikke til hvad. Kom nu. Hvorfor skal der ikke komme mega? Det er ikke lige eller hvad? Hvorfor skal der? Det er som en pisse til en stor søster. Hvorfor skal der ikke? Jeg synes der skal mega møller i typen. Hvorfor synes du lige det? Hun er ikke imod det. Victoria, hvorfor synes du der burde være mega vindmøller i Tylejren? Det synes jeg ikke. Hvorfor? Fordi så er det ikke plads for os. Det larmer alt for meget. Hej.
Hvorfor synes du, at der skal komme mega vindmøller? Nej. Hvorfor? Fordi det, for det første, så er det havvindmøller. Og de er altså rigtig høje. Jamen, hvorfor er det dårligt for Thylejren? Fordi hvad? Fordi at det går ud over Thylejren og hjertemål. Og der er mange børn, eller hvad, der skal sove, der ikke kan sove, eller hvad? Man bliver også døv af det. Godt. Plus, jeg vil gerne lige sige nogle ord. Hej Lise, hvis du ser det her. Hvorfor synes du, det er en dårlig idé med megavindmøller? Med megavindmøller? Jeg synes, det er en dårlig idé, fordi jeg har hørt, at de ville slå en masse trækfugle ihjel, som skal flyve lige over der, hvor de skal stå. Og så har jeg også hørt, at de ville komme til at larme mere, end hvad folk de siger. Og vi bor jo så tæt på, så det ville jeg være ked af. Nej, vi spørger Freja, er der Nej, jeg har ikke nogen jakke på. Hvorfor synes du, det er en dårlig idé at have mega vindmøller? Hun var slet ikke. Synes du, det er en dårlig idé at have mega vindmøller? Hallo, vi skal spørge Freja. Ja, ude på havet. Nej, stem der. Hallo, prøv lige, jeg er lige ved at filme. Nej, Freja. Det er mig. Okay, synes du, det er en dårlig idé, der kommer mega vindmøller til det? Ja, det synes jeg er en rigtig dårlig idé. Hvorfor? Fordi de ligger lige der, hvor fuglene bor, når de trækker om efteråret og foråret. Mange fugle er ikke så. Jeg gør ikke så meget med skoven, men jeg keder det med fugle. Og til længe først er så. Så går vi videre til næste. Så kig lige op på mig. Ja, den du skal sige. Han, prøv lige væk. Jeg skal nok sende. Du behøver ikke, hvis du skal. Det giver ikke så meget mening. Synes du, der skal være mega vindmøller i Thy? Selvfølgelig synes jeg ikke det. Hvorfor? Fordi der er så mange træer, der skal fældes, og fordi de larmer sådan. Tak for det. Kom så. Lad være med at skubbe til mig. Leonora, kom. Nej. Nej, det er mig. Synes du, Thylejren er et godt sted at bo? Jamen, jeg synes jo, det er et af de bedste steder, man kan bo over. Synes du, det er en dårlig idé, der skal komme mega vindmøller? Ja, det synes jeg, fordi de kommer til at ødelægge vores mad. Sådan, vi har det ikke nær så fredeligt. Og de vindmøller, de er her, desværre. Det er noget værre noget. Ja. Okay. Tak for det. Tak. Kom. Jeg ved godt, det er lidt underligt, at det er børn, der interviewer, men sådan er det nogle gange. Kom nu. Okay, nu er vi på vej nogen hen og se efter, om der er herovre. Og vi håber virkelig, at de dumme vindmøller ikke kommer. Her er en hel masse vind. Hvad er bøde hey. Hvad? Nej, ikke mig. Ikke min mor. Ikke så tæt på. Hvad filmer I til? Vi filmer til TV'et om megamøller, hvorfor de skal være i Thylejren. Hvorfor megamøller skal være i Thylejren? Om folk de synes, det er en god idé. Synes du, at det er en god idé, at der kommer kæmpe vindmøller i Thylejren? De skal i hvert fald ikke være i Thylejren. Nej. Og de skal heller ikke være i Thy. De skal stå et sted, hvor der ikke bor nogen mennesker, og hvor der ikke er nogen rådyr eller nogen træer. Så det vil sige, ved vandet, eller? Ja, ude ved vandet, eller jamen, ude et sted, hvor der ingen dyr er, hvor der ingen mennesker er, og hvor der ikke er nogen, der bliver rigtig ked af det, når det er. Okay, tak for det. Vi skal lige. Vi vil bare lige sige, vi kommer i TV. John Hansen. Jonan og Birgitte. Hvorfor synes du, der kommer mega møller? Ja. Hvorfor? Nej, fordi det er det da ikke. Fordi de skal sgu ikke testes ind i skoven. De skal sgu ikke testes ind i skoven. Så bliver der heller ikke nogen. Ja, altså, havmøller, de skal stå i havet. De skal ikke stå på landjorden. Desuden så er der havmøller i forvejen i Danmark, så det kan de lige så godt lære noget af, i stedet for at begynde at lave nogle nye nogle. Okay. Tak fordi I vil. Kom, vi spørger. Nej, Cecilia. Vil du gerne sige noget over til kameraet? Ja.
Altså, Thylejren er et dejligt sted. Altså, jeg synes, at hvis I gerne vil have et dejligt sted at være, så kom herhen i Thylejren. Der er masser af hunde, så hvis I kan lide hunde, så går der frit hunde rundt. Og der er også fredet, og man kan stille sin cykel uden at låse den. Eller til gengæld, som man troede var der fredet, indtil de der dumme megamøller, de skulle komme. Lyt til os, og lad være med at tage megamøller herud, fordi det er ikke det, der passer her til. Thylejren er fred. Hvad nu for? Thylejren er fred. Du skubber mig selv. Kom, vi går lige en lidt fredelig tur i skoven, uden at spørge nogen. Jo. Nej. Okay. Det her er så skoven. Dejlig fredelig. Dejlig fredelig. Ja. Okay. Nej, ikke tryk. De går hele tiden med det nu. Du siger ingenting til dem. Ja. Det er toilettet. Jeg skal lige sige noget. Du går ikke til dig. Nej, ikke til dig. Stil mig nogle spørgsmål. Hvordan synes du, at det er at være her i Thylejren? Det er dejligt fredeligt, men det bliver det jo så ikke mere, hvis der kommer megamøller. Ja, nu har vi altså fattet. Ja, men har man en eller anden følelse? Er der forskellige slags luft? Jamen, man bliver fri, når man kommer ud i Thylejren. Det er et sted, hvor du ikke skal være speciel. Du skal ikke ligne noget specielt. Du behøver ikke ligne Madonna. Du behøver ikke være en model eller noget. Du skal bare være den, du er. Jack of Clover, you are one in a million. Heroine is your only friend. There is something here in your eyes, and I am scared to my bones. I'm alone in this home. Caress my skin with a feather, my old friend. Breathe a burnt air in. The air is glimmering of dust of diamonds. Lemon drops in my forest dream. There's a genie in my green lamp, and I ask him, please won't you answer